Hej, velkommen til 3 Minutters Bibel. I dag der skal vi høre om, hvordan Paulus han beskriver, eller i hvert fald begynder at beskrive sin egen baggrund. Og det er over for kong Agrippa og de andre tilhører i den tale, han holder. Og det gør han i kapitel 26 af Apostlenes Gerninger og fra vers 4 til vers 6. Alle jøderne har kendt mig i lang tid. De har kunnet observere mit liv og min opvækst blandt mit eget folk i Jerusalem. Og hvis de ellers vil indrømme det, kan de bevidne, at jeg har levet som farisæer, altså den strengeste gruppe inden for vores religion. Så i går, der hørte vi om, hvordan han ligesom sætter det her op. Han roser kong Agrippa lidt, fordi at han gerne ligesom vil faktisk både anerkende, men også gøre opmærksom på, at kong Agrippa er altså en, der ved, hvad han siger her, og han ved noget om alt det her med jøderne. Så når vi kommer ind på nogle af de ting, som han gerne vil snakke om, som har den jødiske baggrund fuldstændig indgroet i sig, så vil kong Agrippa have forståelse for det her og så videre. Så det har han ligesom sat på plads, det var det vi læste i går, og nu fortæller han så om sin egen baggrund. Og han gør det tydeligt her, at enhver, som er skriftlært farisæer og bor i Jerusalem, de vil vide, hvem han er. For han er vokset op der, han er godt nok født i Tarsus, men allerede som ganske ung, så kom han til Jerusalem, kom i lære hos Gamaliel der, det står der ikke lige her, det ved vi fra tidligere. Og studerede der som en skriftklog skriftlært, og var altså en farisæer, en del af den gruppe, der hedder farisæerne. Som der også står her, så farisæerne, det var dem, der levede allerstrengest efter jødiske regler, eller efter de allerstrengeste regler. Så det der med at være en farisæer, den måde, som Paulus han fortæller det her, det gør det bare tydeligt, hvor trofast han har været imod den jødiske lærer, hvordan han har tjent den jødiske Gud, det er den samme Gud, han tjener nu, det er han ikke nået til nu, det kommer han til senere, men at det er den Gud, og det er det, han vil frem til her, han tror på den samme Gud, han tjener den samme Gud, som han hele tiden har gjort, og det er den samme, som de tjener. Og derfor er han nødt til at etablere det her fælles grund, derfor er han nødt til at sige, I ved, hvem jeg er, I ved, jeg var en farisæer, I ved, jeg er vokset op her, I ved, jeg havde alle de samme holdninger, som I havde, I ved, alt det her, men jeg har bare fundet ud af noget mere, og det kan jeg ikke lade være med at fortælle om, det skal vi høre mere om de næste dage her. Men han er altså stadigvæk i gang med at lægge det her fundament til hele sin tale, og det er rigtig godt at huske på for os, når vi snakker med andre mennesker. Det er så nemt at springe hen til at ville fortælle om Jesus, og det er jo godt, og det er dejligt at fortælle om Jesus, og det er uden tvivl også det, Paulus han gerne vil hen til her. Men Paulus han bruger faktisk noget tid og nogle kræfter her på at lagt det godt, for at få lagt det godt fundament, på at få indstillet kanonerne rigtigt, inden han begynder at skyde, og det gør han altså ved at sige, hey, husk lige på, hvem jeg er. Husk lige på, hvad jeg har oplevet, hvordan du kendte mig før. Sådan er det, at vi også kan bruge vores egen baggrund, vores egen historie tit, fortælle, hvordan var det, jeg kom til tro på Jesus, hvordan var det, uanset om det er noget, der er sket sent i dit liv, eller altså om du ikke altid har kendt Jesus, eller om det du har kendt Jesus, og så bare på et tidspunkt har ligesom taget dit eget valg omkring det, så har vi alle sammen en historie i forhold til det med Jesus. Og det her med at få inddraget vores egen historie, få fortalt om vores egen indgang i det her, det kan være med til ofte, at det ikke bare bliver sådan en teologisk snak, fordi at den her baggrund, den historie, du har, den er der ingen, der kan afvise. De kan have deres holdning om det, deres mening om det, men det er den historie, du har, det er den historie, du fortæller. Så derfor kan man nogle gange bedre forholde sig til det i en snak, hvis man ikke kender Jesus. Og det her med at høre den historie om, hvordan man er kommet til tro, hvordan man har fundet ud af, at hey, det der med Jesus, det var noget, jeg var nødt til at tage ind i mit liv og gøre noget mere ved. Så som Paulus han er i gang med at lægge op til her, så brug tiden på at faktisk at fortælle din egen historie til mennesker, som du vil fortælle om Jesus. Brug dit liv, inddrag eksempler fra dit eget liv, det er nemmere at forholde sig til. Tak fordi du kiggede med i dag, jeg håber du vil kigge med igen i morgen. Gud velsigne dig, hej.